Come on. Jeg har set en række Jakob Dyssel. og han var så sort i hovedet som en Amerikansk actionfilm, tror jeg. sand, så mange mærkelige ting. Zootopia. Og i næsen havde han en kæmpe. Titel. Jeg spurgte ham, hvad er du der for en? Hvorfor har du svært op ad dine ben? Så lå han blot og sagde disse ord. Jeg tror, der er nogen, der ringer mig op. Jeg har lovet, hvem er det? Nå, nogle eksperter. For at sige, at han tager fucking fejl. Det skal jeg nok sige videre. Du tager fucking fejl. Af ordene forstod jeg ikke spor. You can fuck off. What?